Det er ikke kun i sin prispolitik, at Sun går direkte efter struben på Microsoft. Det gør Sun også i denne reklamefilm med dykkeren Bernard, der nyder naturen under vandet. Men sådan er disaster. Dykkeren tur kontrolleres af Microsofts styresystem, der går ned, og der er selvfølgelig ingen hjælp at hente i Microsofts manualer. Derfor slutter Sons reklamefilm på denne makabre måde. The last thing Bernard saw was not the depths of the blue sea, but the blue screen of death.